Så, yes. Hej Benedikte. Det her, det er vores 10 minutters video omkring arbejdsløshed eller i Danmark og EU. Yes. Godt gå lidt tid her, super. Velkommen til vores præsentation om arbejdsløshed i Danmark og EU. I denne video vil vi gennemgå vores arbejde med emnet, hvor vi både bruger kvantitativ data, kvalitative artikler og relevant teori fra samfundsfag. Vi vil forklare centrale begreber som arbejdsstyrke, lighedsprocent, arbejdsløshedsformer, flexicurity og arbejdsmarkedspolitik. Til sidst sammenligner vi Danmark med EU og diskuterer, hvad der påvirker forskellene. Yes. Ja, og vi har jo nogle centrale begreber, som jeg lige vil forklare. For at forstå arbejdsløshed er det vigtigt at kende nogle grundbegreber, vi har. Arbejdsstyrken, altså alle personer, der enten er i arbejde eller aktivt søger arbejde. Så vi har erhvervsfrekvens, altså det var stor en del af befolkningen, der deltager i arbejdsmarkedet. Og så har vi bruttoledighed, og bruttoledighed det er alle ledige, både dagpengemodtagere og kontanthjælpsmodtagere. Ja, og nettoledighed, det er kun de forsikrede ledige. Og arbejdsløshedsformer, der har vi 3 forskellige. Vi har konjunkturledighed, altså når økonomien går ned. Og så har vi strukturledighed, når arbejdskraftens kvalifikationer ikke matcher jobmulighederne. Og så har vi sæsonledighed, det er for eksempel i landbrug og turisme. Og så har vi flexicurity-modellen, den danske kombination af fleksible ansættelser og høj social sikkerhed. Og så har vi flaskehalsproblemer, når virksomheder mangler arbejdskraft med bestemte kompetencer. De her begreber bruger vi løbende i vores analyse. Så har vi kvantitative data, altså statistikkerne, og der har vi har fundet 3 statistikker fra troværdige kilder, især Danmarks Statistik og Arbejdsbevægelsens Erhvervsråd. Vi har der har vi ledighed i Danmark. Ifølge Danmarks Statistik ligger ledigheden i Danmark på omkring 3%. Det er lavt sammenlignet med EU og viser, at Danmark har et stærkt arbejdsmarked, må man sige. Så ja. Og så har vi udvikling i EU. En artikel fra AE-rådet viser, at EU-landene i 2017 og sådan var på vej ned i ledighed, men at forskellene mellem landene stadig var store, fra få procent i nogle lande til over 30% i andre. Yes. Så går vi videre til næste, så har vi kvalitative kilder, altså artikler. Vi har brugt 3 artikler som kvalitative kilder. Vi har AE-rådet, altså ledigheden, hvor der står ledigheden, eller det omhandler ledigheden del af Europa. Altså artiklen forklarer ligesom, hvorfor EU-landene har så forskellige ledighedsniveauer, og hvordan økonomiske strukturer spiller ind. Så har vi historisk vækst i arbejdsstyrken. Her beskrives, hvordan Danmark har fået flere i arbejde, blandt andet gennem reformer og høj efterspørgsel. Og så har vi offentlige ansatte, har næsten dobbelt så mange sygedage. Artiklen viser forskelle mellem offentlige og private ansatte, hvilket påvirker arbejdsbuddet og dermed arbejdsmarkedet. Så har vi teori og fagbegreber i praksis. Når vi kobler teori og empiri sammen, ser vi flere ting, blandt andet, at Danmark har lav arbejdsløshed, blandt andet på grund af flexicurity-modellen, som gør det nemt både at ansætte og afskedige. Arbejdsmarkedspolitik, som aktivering og uddannelse hjælper ledige tilbage i job. EU-landene har ikke samme systemer, hvilket skaber stor forskel i ledighed. Og så har vi flaskehalsproblemer, flaskehalsproblemer er et voksende problem i Danmark, fordi virksomheder mangler arbejdskraft inden for f.eks. sundhed og IT. Så har vi konjunkturledighed. I EU steg efter finanskrisen, mens Danmark kom hurtigere tilbage
Og så har vi sammenligning, altså Danmark versus EU. Så når vi sammenligner Danmark med EU, ser vi blandt andet, Danmark har lavere ledighed end EU-gennemsnittet. Og Danmark har Danmark har høj erhvervsfrekvens, især blandt kvinder og ældre. EU-landene har større forskel mellem nord og syd, f.eks. lav ledighed i Tyskland, høj i Grækenland og Spanien. Danmark har stærkere økonomi og mere fleksibel arbejdsmarked. Så har vi så ser vi også, at EU kæmper mere med strukturledighed, mens Danmark primært oplever flaskehalsproblemer. Det viser, at arbejdsmarkedets opbygning har stor betydning. Så har vi metode og arbejdsproces. Vi arbejder ud fra en tidlig plan. Vi startede først med at udvælge relevante fagbegreber, som arbejdsløshed og alle de der. Og derefter fandt vi både kvantitative og kvalitative kilder, som EU-rådet og Danmarks Statistik. Og så analyserede vi statistikkerne og koblede dem til teorien. Og vi skrev rapporten og lavede diagrammer også. Til sidst producerede vi denne video. Vi brugte i alt 7 timer på arbejdet, som selvfølgelig var krævet. Så ligesom for at konkludere, så kan vi sige, at Danmark har en af de laveste ledighedsprocenter i EU, og det skyldes især flexicurity-modellen og høj erhvervsfrekvens og effektiv arbejdsmarkedspolitik. EU-landene er mere splittet, og forskellene skyldes både økonomiske strukturer og politiske systemer. Vores analyse viser at arbejdsløshed ikke kun handler om tal, men om politik, økonomi og samfundsmodeller. Så ja, det var det, jeg havde. Tak fordi, at I så med, eller du så med, Benedikte. Den er ikke lige helt 10 minutter, men hey, vi prøvede vores bedste. Den offentlige sektor lever primært af skatter. Jeg har 3 formål. Første er at finansiere de offentlige udgifter, penge ind og ud. Det andet er at styre samfundsøkonomien via skatterne fra staten, påvirke efterspørgsel og beskæftigelse og inflationen ved at investere i samfundet. Det tredje formål er at udligne sociale forskelle. Dem med højere indkomst skal betale mere i skat, og dem med lavere indkomst skal betale mindre i skat. Skatterne deles op, så der er forskellige former for skatter. Så dem, der tjener mest, betaler topskat, og så er der dem, der tjener mindre end nogle 50.000, skal ikke betale skat på de første penge der. Det er der ikke nogen, der skal. Men så når du tjener mere end de penge, begynder du at betale skat på de penge, du tjener efter. Mere ind på, hvordan staten kan påvirke for eksempel inflationen og efterspørgsel. Staten påvirker den i 2 tilfælde, når der er lavkonjunktur og højkonjunktur. Så det er, når BNP'en er under 2% lavkonjunktur, eller over 2% BNP-væksten. I lavkonjunktur gør staten flere investeringer ved at investere i alt muligt, som folket vil have brug for, skoler og sådan noget. Alt det staten vil bruge penge på til velfærd. Når der er højkonjunktur, gør de præcis det omvendte af, at de investerer mindre, så det er, at folk får færre penge af staten. Det vil gøre, at folk har færre penge, og fordi de har færre penge, vil de fokusere mere på de ting, de har brug for. Og så ved at køre lavkonjunktur og højkonjunktur, ved at investere i samfundsøkonomien, kan staten på den måde påvirke økonomien i, hvordan det er, at landet har det, folket i landet har det, pengevis.